Der er gået 3 måneder, siden børnene startede i børnehaveklassen. Saxo og Oscar har fanget fidusen. I dag skriver de, før de tegner. Fiskedammen. Hvordan ser N ud? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, den første N, nej, det er N. Ja, det er lige sådan noget sådan. Prøv at se. Sådan der. Okay, sådan der. Var det L? Ja. Sådan der. Nej, så sådan har vi skrevet fiskedammen. Det er langt ord. Ja. F, S, D, G, D, M, L. Ja, tegn. Fiskedammen. Ja. Tegn stangen. Fisk. Se. Altså en til fisk her. K. Den er P. Nej, K. Det er K. Det er K. Det vil jeg ved med. Popcorn. Vi har da skrevet popcorn sådan der. Er det ikke O? Det tror jeg. O. Ja, det tror jeg også. Det fik det midt navn. Sådan der, så tror jeg lige, at skrumme. Så er der et K til sidst. Prøv at fjerne. Så er der et K til sidst. Så er der et K til sidst. K. Ja, popcorn. Pop. Nej. Så er manden inde i. Så ser han blå. Korn. Er det ham, der siger det? K. Ja, så er det K. Okay, så har vi skrevet popcorn. Så skal vi skrive mand. M. Ja. Popcorn mand. M. Mand. M. M. Er det ikke M? M. Ja. Jeg er god til at lave fjernsyn. Lav en streg i midten, så lav sådan en streg i midten. Hvorfor? Fordi det gør jeg. En streg i midten. Sådan der. Popmand? Okay. N. Nå ja, N. M. Der er der 3 ord i mand. A. Ja. A eller Å. A. Jeg vil sige A. Okay. Ja, så skal vi om på den anden side. Må jeg lige se, hvad I har skrevet? Må jeg høre, hvad I har skrevet? Det har vi skrevet fiskedam, og så har vi skrevet popcorn mand. Popcorn mand. Så skriver jeg lige nedenunder. Fisk. Se, du mangler fjernsyn. Præcis fjernsyn. Dam. Bare lige en sidste. Og pop. Korn mand. Korn. Så er hele menneskene her. Og hvorfor har I lavet en streg her, Saxo? Fordi der er jo hele ordet der. Ja. Så vi lader sådan en streg, fordi
de ikke skulle sidde sammen. Godt, så laver jeg også lige sådan en streg. Det har vi også gjort her. Jeg har bare lavet noget omvendt. Flot. Så laver du videre. Okay, så skal vi... Og du har også skrevet fiskedam. Og det samme. Fiskedam og pop. Korn. Mand. Oscar. Hvad? Så går jeg videre herhenne. Appels. Appelsin. Ja, S. P. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Det har jeg prøvet. Og se, der kommer jeg her og siger, musik. Jeg var også med. Okay. Appelsin, A, B, C, D, E, F, G, R, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, det er lige sådan noget. Et A, så bare nogle streger. Et A, og så nogle streger. Og nogle Å. Den er der munden på. Så er der skrevet. Hop, penge. Hvad var det, du sagde? Der stod? Pop. Nej, jeg mener appelsin, penge. Appelsinpenge. Simmer, du skriver jo, inden du tegner i dag. Ja, hvad er det med det? Hvad siger du? Det er jo rigtig flot. Jeg skriver bare. Okay, så skal jeg tegne appelsin i nu. Ja, det er bare en skål. Bare så en skål, så en appelsin ud i. Ligesom et øje.